Nu skal vi arbejde med Movie Maker. Men for at være sikker på, at vi arbejder med den nyeste version af Movie Maker, som er klart den bedste, så skal vi lige have installeret den nyeste version først. Og det gør jeg ved, at jeg går ind og googler mig til Movie Maker. Jeg skriver Movie mellemrum Maker. Sådan. Og så står der Movie Maker Microsoft som den allerøverste her. Den klikker jeg på. Og så går jeg ind og siger download. Og så starter jeg den op hernede i hjørnet. Nu er den tæt på at være klar. Det var den der. Så siger jeg ja tak. Og så starter Essentials op. Så her, og der er det vigtigt her, der jeg vælger at vælge de programmer, du vil installere, så jeg selv får mulighed for at vælge, hvad det skal være for nogen. Og her, der fravælger jeg de her programmer, og dem skal jeg ikke bruge nu. Jeg skal kun bruge det nederste her. Så jeg siger installer. Så I trykker installer, og så får I opdateret sådan, at I har den nyeste Windows. Nu har jeg allerede installeret her, så jeg annullerer og fortsætter med at få lagt de her filer ind. Og nu er det sådan, at jeg har koblet min telefon, min iPhone, den har jeg koblet til med et USB-stik. Så jeg går herned og kigger, og så kan jeg se, at den ligger her. Og så går jeg ind og finder den mappe, hvor billederne ligger på min telefon. De ligger her. Og så holder jeg control-knappen nede og klikker på de film, jeg gerne vil have lagt over. Og så højreklikker jeg og siger kopier. Og så herovre på mit skrivebord, der siger jeg så højreklik, og så siger jeg til sidst, klikker jeg på sæt ind, og så bliver filerne lagt på mit skrivebord. Så nu er jeg klar til at starte Windows Movie Maker op, og det gør jeg her. Sådan. Og så tilføjer jeg min videoklip. De ligger jo på mit skrivebord her jo. Så jeg holder control-knappen nede og vælger de 4 film og siger åben. Og så bliver filmene efterhånden lagt ind. Sådan, der var det. Men prøv lige at lægge mærke til, at det første filmklip, hvis jeg kigger på det, så vender det på hovedet. Det var ikke lige meningen, men det er nok fordi, jeg har vendt telefonen forkert. Så det jeg gør, det er, at jeg vender min film om. Det gør jeg ved at rotere her. Sådan. Nu vender de rigtigt. Jeg kunne egentlig også godt tænke mig, at de pingviner, de kom til sidst, så jeg går ind og venstreklikker på den her film og lægger den hen til sidst. Så får jeg den til sidst. Jeg har også nogle andre klip, jeg gerne vil have lagt lidt længere hen. Det gør jeg der. Sådan. Jeg kunne egentlig også godt tænke mig, at der kom sådan en titelstart. Så det jeg gør, det er, at jeg lægger min titel ind. Og det gør jeg her. Der står film. Det skal der ikke stå. Så det sletter jeg. Så der skal stå venskabsdag. Fordi det skal min film handle om. Og det ser lidt forkert ud det her. Så det retter jeg lige på. Sådan. Lad os lige se, hvordan det så ser ud i starten. Sådan. Venskabsdag. Nu kunne jeg faktisk godt tænke mig, at der var noget musik i indledningen også. Så derfor så går jeg op og siger tilføj musik. Tilføj musik her. Og så har jeg heldigvis selv nogle ting liggende her. Så jeg prøver at lægge noget musik på. Og hvis man kigger her, så kan man se, at det fylder simpelthen det hele. Og det vil sige, at hvis jeg lader musikken køre, så fortsætter den hele filmen. Og også ind over det, jeg siger. Det gider jeg ikke. Så jeg går lige ind og dobbeltklikker her. Og så siger jeg heroppe sluttidspunktet. Det skal altså være efter, lad os sige, 7 sekunder. Det er lige så langt, som min indledning er. Så lad os lige prøve at se, hvordan det ser ud. Det var sådan lidt mærkeligt, den måde det lød på. Jeg dobbeltklikker lige igen på den grønne kasse her, og så siger jeg, at jeg vil gerne have, at det skal tone ud. Sådan. Det vil sige, at langsomt ligesom musikken bliver skruet ned. Lad os lige prøve at høre det igen. Sådan. Så fortsætter filmen ellers derudaf. Og nu handler det egentlig mest om for jer at finde ud af, hvordan skal overgangene være fra den ene filmklip til det andet.
Det kan jeg simpelthen bestemme ved, at jeg lægger sådan nogle forskellige effekter på heroppe. For eksempel den der effekt lægger jeg på her, så har jeg også en effekt her, jeg kan lægge på. Jeg bladrer lidt, siger at det skal være den der. Og den sidste skal se sådan her ud. Sådan. Så lad os lige se en gang til. Sådan. Musik. Tekst i starten. Så kommer det første filmklip. Og bemærk den fine overgang. Billede af venskabstræet. Sådan. Med tekst. Og nu kommer vi til det næste klip. Sådan der. Der var også en overgang. Så nu er jeg i stand til at lave overgang. Det jeg sådan set mangler bare til sidst nu, det er at få lavet nogle rulletekster. Og hele den her sidste stykke her, den kunne jeg godt tænke mig, at den ikke varer lang tid. Den skal vare 2 sekunder. Nej, den sletter jeg egentlig igen. Den der markerer, så trykker jeg delete. Og så skal der bare stå her til sidst. Filmet on location, altså og location, det er Vissenbjerg Skole. Sådan. Og lydspor, den gider jeg heller ikke med, den sletter jeg. Sådan der. Og så har jeg en færdig film. Nu vil jeg ikke arbejde mere på den, så jeg går herop, og så siger jeg gem filmen. Og man kan enten vælge at få den udgivet på YouTube, hvis man har en Google-konto, eller man kan gå ind og så gemme den på sin computer. Det vil jeg gerne gøre. Jeg vil gerne gemme den på skrivebordet igen. Og så kalder jeg den jo selvfølgelig venskabsfilm. Og så siger jeg gem. Og så går computeren helt af sig selv i gang med at lægge filmen ned og pakke den rigtig sammen, sådan at jeg har en færdig film. Sådan. Så fik jeg den fabrikeret, og så kan jeg trykke afspil. Så kan den vise filmen for mig, hvis jeg har lyst til at se det. Sådan der. Sådan. Se, der er jo mange andre ting, du kan lave her. Du kunne indtale ind over tekst, hvis du gerne vil speake, ligesom man ser i nyhederne. Hvis du er et webcam, så kan du filme. Og heroppe, der er nogle forskellige ting, man også kunne lægge på. Hvis man gerne vil have, at det skulle ligne en film fra gamle dage, så kunne man få det til at være brunt. Lad os lige se, hvordan det ser ud. Sådan der. Så ser det ud, som om det er filmet for 50 år siden. Og man kan lege med lysstyrken. Hvis lyden er meget lav, så kan man også skrue op for lyden. Og man kan skifte mellem lyden i forhold til det, jeg siger, og hvor meget lyd der er på filmen. Så rigtig, rigtig mange muligheder. Og det handler om, det er simpelthen bare at eksperimentere med det og prøve sig frem. God fornøjelse.